Tips til bedre kor. Teksten. Mange vil gerne have, at deres kor skal synge noget tekst, men det er ikke altid, det fungerer så godt. For det første skal man sørge for, at betoningen er god. Det er en god idé at sige sin tekst højt med den rytme, man har skrevet. Hvis ikke man kan gøre det, så er det nok en dårlig rytme. Her har jeg for eksempel skrevet 3, 4, I let song out of my heart. Betoningen er okay her. Men det er ikke altid, det er så fedt i sådan en flydekors sammenhæng kombineret med korsvar. Korsvarene er det rigtig dejlige en rigtig tekst på. Men hvis jeg beder kor at synge I let song, samtidig med at solisten synger I let a song go out of my heart, så bliver resultatet ikke en tydelig tekst. Så får man faktisk lidt svært ved at høre, hvad for en tekst, der faktisk bliver sunget. Så kan det tit være bedre at lave et ukor. Du, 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 out of my heart. Eller huske på, at der er også noget, der hedder WAP, som kan lave en kort stavelse. Du, du, WAP, out of my heart. For eksempel. Hvis man endelig gerne vil give to kort noget længere tekst, så fungerer det tit bedst i en passage, som er helt homofon, altså hvor koret synger samme rytme og samme tekst som melodien. Det er typiske B-stykket, det kan fungere godt. En, to, am I too late? Oh yes I am. To make amends. Det kan sagtens kombineres med et korsvar.